skal være en øl. Jo. Jeg vil godt få starten. Hvad siger du? Jeg vil godt få starten. Ja, det er det. Vi står i hjertet af det, man nok kan kalde Nordvestkvarteret i Bispebjerg. Det er sådan en firkant, hvor der er en rigtig stor blanding af beboelse, moderne byggerier og ældgamle byggerier og små industrier og nogle enkelte institutioner. Så det er sådan en meget kludetæppeagtig firkant i byen. Og så står vi på hjørnet af Provstevej og Teglervej ved en tom byggegrund. Tidligere der lå der på hjørnet lå der en automekaniker, der hed Dansk Autoservice nummer 1. Det var noget værre magtværk. Det var jo mærkelige skæve skure, der var bygget oven på hinanden, og bildæk, der væltede ud på fortovet. Jeg boede her i 13 år. Og så lærer man jo folk at kende op og ned ad gaden. Og så fik jeg en mail fra nogen en dag om, at vi har tænkt os at lave en have. Mig og Nina, min kæreste og en pige, der hedder Freja, vi lavede noget, der hedder Filmen Nordvest, nede i Bukkefin, hernede, hvor vi viste, med 14 dage, viste vi en film og noget debatoplæg. Så var vi på vej hjem dernede fra, sidde og fået nogle bajer, og så gik forbi, og så var der var en tom hjørnegrund her i hjørnet, hvor der skulle ryddes i hus, og tænkte, kunne jeg fedt at lave en park der? Og så snakkede vi mere om det, og så blev vi tre enige om, at skal vi ikke gøre det? Og så skaffede vi noget græs, og så skulle vi jungletrummerne runge, og så kom der en masse mennesker. Det var sådan det startede. Egentlig bare en skør aften torsdag på et par øl, tror jeg. Og så gik jeg herover og sagde hej, og hvordan går det? Og så sagde de, nå, men vi skal til at lægge rullegræs her, og dem derovre, de laver et bed, og er der noget, du har lyst til? Og så gik jeg lidt rundt og kiggede, og så begyndte jeg at finde underlige dimser i skrotbunkerne og male dem med noget maling og hænge dem op i hegnet, så de kunne hænge som dekoration. Der var jo planer udover, at vi havde græs til et stykke, og så havde vi målet op, cirka det stykke kan vi lave, ikke? Og så var det egentlig bare, så måtte folk selv finde ud af, hvor de gik i gang og hvad de gik i gang med, ikke? Altså. Der blev sat en bænk op, og vi fandt nogle borde, og så var der sådan lidt en vekslende samling af stole. Der blev lavet et kæmpestort, flot bed med solsikker, som bare blomstrede ud over det hele sommeren. Så der var sådan en ordentlig god græsplæne, hvor man kunne, det var lige før man kunne spille fodbold der, eller sidde med et tæppe og eksamensbogen, eller sin baby, eller hvad man nu havde lyst til. Og der blev stillet et gyngestativ, og på den ende, så der ligesom var lidt mere børnevenligt. Og så blev der også bygget, det, her på betonfundamentet, blev der bygget en sandkasse i form af et piratskib, som også bare blev bygget med materialer, folk havde fundet rundt omkring i Krone. Og hvem kom så? Alle personalet over fra den institution for handicappede mennesker, der ligger over på den anden side af gaden, tog deres brugere med herover og satte dem på græsset og gav dem is. Og ungerne inden fra den private skole, der ligger inde ved siden af, kom og sad her i frikvarteret og rendte lidt rundt. Og pensionister, der kom forbi og som lige trængte til at sidde ned, og unge mennesker, som skulle spise aftensmad, inden de skulle i byen. Jeg har sågar fået fortalt, at politiet en dag sad herinde og spiste, hvad de nu spiser, citronmåner eller donuts. Der var nogen, der fandt på, at det kunne være, at vi skulle finde et navn. Hvad indeholder det her sted? Og så blev de enige om navnet NV Autopark, som sådan refererede til, at der havde været de her automekanikere tidligere. Og der var nogen, der skrev, det er også din have, brug den, byg den, pas på den. Og hvad skete der så? Jamen, så var det, at grundejeren fandt ud af, at han var nødt til at få fjernet og altså miljøsorteret noget af alt det, der var tilbage her. Så han var nødt til at komme ud og rydde stedet. Jeg ved ikke, om de tog kontakt til os på forhånd, eller om det bare blev opdaget ret hurtigt, at nu sker der altså et eller andet, skynd jer at komme. Og så var de meget venlige, de arbejdsfolk, der var herude og satte alle vores ting til side, så vi kunne komme og hente dem og bruge dem en anden gang. Jamen, nu ser det jo lidt trøstesløst ud. Der er jo, der er sådan lidt tendens til, at folk de lægger deres store skrald herind, i stedet for at få det smidt ud på normal vis. Lige nu, her hvor jeg står, der kan jeg se et cykel i, og så kan jeg se tre skuffer, som jeg faktisk tror stammer fra den gang. Og
en gammel blomsterkasse, og så ligger der en del af det hegn, som står og skal spærre af, sådan, så man ikke kan gå herind. Hvis jeg kigger den anden vej, jamen, så kan jeg se resterne af betonfundamentet og vandtilførselen, som fungerede rigtig godt for os. Og så en masse af de ting, som blev sat til side, som bare havnede i sådan en stor skråt bunke, som aldrig rigtig kan bruges til noget. Og så over hjørnet står der en efterladt campingvogn. Jamen, hvad tror du fremtidsperspektivet er? Jamen, altså, der sker jo noget her om alle omstændigheder. Jeg håber, det bliver med tilladelse fra ejeren af grunden. Hvis der ikke gør det, så laver vi stort set det samme projekt, som vi lavede sidste gang. Laver haven her, også fordi vi mangler os, der ligesom er primus motor i det, et mødested, hvor vi kan sådan bare droppe forbi, og så er nogen, man kender osv., frem for vi altid skal aftale, skal vi ikke gøre et eller andet osv., ikke? Der opstår en masse sjove idéer, når man bare mødes rent tilfældigt. Jeg ved, der sker noget, ikke? Skal vi bare lige have frosten af jorden først, og jeg håber virkelig, det bliver med grundejerens velsignelse, så vi gør det, fordi så kan vi tænke stort til at starte med at lave en ordentlig pakke, ikke? Jeg tror, de fleste mennesker, der bor her, synes, der er behov for det. Så der sker et eller andet. Om et par måneder, så er der sket et eller andet.